Mit navn er Thomas Hov Nielsen. Jeg arbejder som arbejdsmiljø- og udviklingskonsulent i Mariagerfjord Kommune. Og jeg færdiggjorde min master i sundhedsantropologi i 2007. Jeg valgte at læse master i sundhedsantropologi i 2005 startede jeg. Og baggrunden for det var egentlig, at jeg har arbejdet nogle år som konsulent inden for fødevareindustrien og inden for arbejdsmiljø. Jeg vil sige, en af sådan de ting, der måske satte tankerne rigtig meget i gang, det var lige den tid, hvor sundhed og sundhed på arbejdspladsen og sundhedsfremme, det var i sit vorden, og det var meget ind at tale sundhedsfremme alle mulige steder, i alle mulige sammenhæng. Og der var et eller andet i hele den diskussion og debat, der sådan ligesom skurrede i mit baghoved. Der var noget, der ikke helt hang sammen omkring den måde, man fik omsat sundhedsdiskussionen til praksis. Altså det blev jo tit til en skål æbler, der stod i en kantine, eller det blev, at medarbejderne skulle motionere noget mere for at være mere sunde. Og der mistede jeg simpelthen nogle nuancer i, hvad der egentlig skal til for at få implementeret sundhed som noget, der fungerer. Masteruddannelsen har givet mig en anden måde at anskue verden på, en anden måde at det lyder stort, men en anden måde at anskue både mit fag på og mit virke, den rolle jeg har som konsulent. I første omgang var det jo min rolle som ekstern konsulent, når jeg kom ud på private virksomheder og besøgte dem. Og i dag er det så som intern konsulent i en stor organisation, hvor det har nuanceret min forståelse af, hvad det vil sige at være konsulent, fordi antropologien også har åbnet op for en anden måde at anskue sammenhænge på, at anskue verden på. Så i starten under det her antropologiforløb, der var det ikke nødvendigvis forløsning. Der var det lige så meget frustration over, at verden var så stor, at der var så mange perspektiver, der var så mange andre måder at stille spørgsmål på. Og det skal man lige finde. Det skal man lige finde sin gænge i. Altså, hvordan hænger det nu sammen? Hvordan skal jeg forstå det? Hvordan skal jeg forstå det i forhold til en relativt rigid verden og firkantet verden, jeg kom fra, til at være en langt bredere verden nu? Og det vil jeg sige, det er nok det, antropologien har givet mig. Det er et langt bredere perspektiv på tingenes sammenhæng. Altså, det er ikke længere kun kausalitet. Det er også meget andet. Det var nogle engagerede mennesker, jeg mødte på antropologistudiet. Og måske noget af det, der overraskede mig mest, det var, at de var så metodemæssigt skarpe, hvor man måske i første omgang, når man møder faget antropologi, kan have en forestilling om, at det handler om en masse synsninger. Det handler om at have en holdning til tingene, og så kan argumentere godt for det. Så viser det sig jo i undervisningen her, at den metodiske tilgang og det at vide, hvorfor man genererer nogle forskellige forklaringer på nogle sammenhæng, eller hvorfor man vælger at dykke ned i et emne med nogle bestemte spørgsmål, at det hele det beror på, at man har en metodisk, men også en teoretisk og en faglig indsigt, der gør, at man kan forfølge nogle udsagn, at man kan forfølge nogle problemstillinger med de rigtige spørgsmål. Den lagde grunden for noget af det, jeg synes, jeg praktiserer rigtig meget i dag, og det er en evne til at forstå langt mere end at forklare, hvor det, jeg praktiserede før i tiden, det var helt klart at finde forklaringer igennem kausale sammenhænge, hvis A, så B. Et godt råd til kommende masterstuderende, det er aftale det med din familie. Man kommer ikke sovende til en master, og der er perioder, hvor at lektielæsning, hvor man skal sætte sig ind i svært stof, typisk på engelsk og typisk på et fagsprog, at det kræver rigtig, rigtig mange ressourcer at sætte sig ned og forstå, hvad det er, der står i de tekster. Og op til eksamener, og hvor der kører forskellige projekter, samtidig med, at man skal løse sine daglige opgaver i sin virksomhed, der er det altså vigtigt, at man har nogle klare aftaler med sin familie derhjemme omkring. Hvad kommer der til at foregå i de næste 2 år? Og hvad er det kræver af jer som familie, og hvad er det, I skal kræve af mig i den periode? Det er ret vigtigt at få det aftalt på forhånd.